Hej, jeg hedder Ranvita Lacour, og jeg er indretningspsykolog, forfatter og foredragsholder. Og jeg har blandt andet skrevet den her bog, Elsk dit hjem fra A til Å, som handler om, hvordan du kan løfte energierne omkring dig med bevidst boligindretning, hvordan du kan bruge dine omgivelser og dit hjem som et spejl på dit liv og som et redskab i din personlige og spirituelle udvikling. Og siden bogen her udkom, så har jeg fået rigtig mange mails fra alle, der har læst den og brugt den i deres liv og hørt om, hvilke erfaringer de har gjort sig, hvordan de bruger den og hvilke resultater de har oplevet. Det er så vidunderligt at læse alle de her beretninger. Men en af de ting, som jeg lagde mærke til, gik igen i mange af de her mails, det var, at flere af jer har skrevet, at I bruger bogen lidt som et tarotkort, sæt tarotkort. Det vil sige, at I sådan bare slår op på en eller anden side, og så læser det budskab, der er lige på den side. Og det er der rigtig mange af jer, der har brugt med stor succes, og som nogle af jer skriver, så kommer der jo altid lige det op, som I har følt, at der var brug for at vide eller blive inspireret til lige der. Så det har givet mig ideen til, hvorfor ikke gøre det her og give dig noget inspiration til, hvordan du kan bruge de her gode råd og principper i praksis i dit eget liv. Så hver uge så vil jeg trække ugens budskab og uddybe det lidt, så du kan bruge det som inspiration. Så det vil jeg starte med at gøre nu. Og det gode ved den her bog, det er jo, at det er jo ikke sådan en, der skal læses fra side 1 og til side 256, eller hvor mange sider der nu er. Den består af en lang række korte tekster, som kan læses helt selvstændigt. Så det er en bog, man godt kan læse bagfra, hvis man vil, eller midtfra, hvis man vil. Så den egner sig rigtig godt til at blive brugt som en slags tarotkort. Og nu vil jeg så trække et budskab for den kommende uge, der starter her med fredag den 11. maj, og så weekenden med og hele næste uge, i håb om, at der er et relevant budskab til dig. Så lad os se, hvad der gerne vil komme frem. Det var midt i et kapitel, som hedder Indretning med hjertet. Og det er en opfordring til dig om at huske at indrette med hjertet og ikke så meget med hovedet, fordi typisk så er det hovedet, vi bruger, når vi flytter ind et sted og skal få løsningen til at gå op med alle de her møbler og de praktiske funktioner, og hvor kan hvad stå, og tit så indretter vi også ved at stå og kigge i rummet og sådan forestille os op i hovedet, om hvis vi nu så stiller sofaen der og noget der og noget der, og så gør vi det. Og så lader vi tit tingene stå, eller så flytter vi måske lidt rundt på det. Men opfordringen i den her kommende uge, det er altså at fokusere lidt mere på at lytte til dit hjerte og hvad det siger. Og hvad vil det så sige? Jamen det vil sige, at du virkelig mærker efter. Så når du har lavet en indretning, eller måske bare sådan, som din indretning er lige nu, så prøv en gang at sætte dig i din sofa, eller sætte dig i stolen, eller sætte dig bag ved skrivebordet, og bare luk øjnene og så mærk, hvordan føles det? Hvordan føles det rent faktisk at sidde her? Eller hvordan føler jeg det, når jeg kigger på det, jeg har skabt her? Så du ligesom lukker lidt ned for sådan at tænke og tolke, men mere mærker efter, hvad sker der inde i mig, når jeg ser på det her? I det her kapitel, der fortæller jeg også, hvordan at hvis jeg har været ude og rådgive og hjælpe folk, jamen, så er jeg nødt til at lægge mig op i deres senge, jeg er nødt til at sætte mig i deres stole og lægge mig i deres sofa. Og det skyldes også, at bevidst boligindretning handler jo om energierne i rummet, hvordan energierne bevæger sig og hvordan de føles, sådan så at vi kan lave en indretning, der gør, at vi har det godt der, hvor vi er. Og derfor er vi nødt til nogle gange netop at lægge os i den der sofa, og så mærke, jamen, hvordan er energierne i det her område af stuen. Og hvad hvis jeg flytter sofaen herover? Og så er vi nødt til ikke at tænke os til at flytte den derover. Vi er nødt til at flytte den derover og lægge os i sofaen en gang til og mærke efter og sige, hvordan er energierne herover? I den her, i den anden ende af stuen. Eller den anden ende af rummet. Og så er det jo også, at ture lytte til det, du mærker. I stedet for at lytte så meget ud af til, jamen, hvordan plejer man at indrette en stue? Der skal der være en sofa, og så skal der være et sofabord, og så skal der være sådan og sådan og sådan. Så prøv at mærke lidt efter til, jamen, hvad er rigtigt for dig og dit hjerte? Hvis du skal følge dit hjerte, hvordan vil det så være? Og nogle gange så et lille ekstra tip der, det kan være at komme i kontakt med sådan dit lille indre barn, dengang du var
4-5 år, og så spørger til hende, hvordan vil hun eller han indrette min stue, hvis de fik lov til det. Fordi så får vi fat i en lidt mere friere del af os, som ikke er så farvet eller påvirket af, hvad man bør og hvad man hører og bør og sådan noget. Så opfordringen den her uge, det er at brug dit hjerte, lyt til dit hjerte, når du indretter dine omgivelser, fordi det er dig, der skal trives i dit hjem og ikke nogen andre. Så god fornøjelse, og vi ses i næste uge.